Goddag, jeg er Jakob Elmekilde Hansen. Jeg er skole- og uddannelsesordfører for Det Nye Fremsyn. Og her i DNF går vi ud for uddannelsen af flygtninge. Hvorfor gør vi det? Jo, det gør vi fordi, at når vi går til valg her på fredag, så er det med troen om, at hver enkelte vælger ved, hvad de selv vil. At hver eneste vælger ved, hvad valget er. Hele ugen gør vi et stort nummer ud af, at I ved, hvad vi vil, så I ved, hvad I kan vælge. Det er den magt, jeres viden har. For med viden kommer mulighed, og med mulighed kommer der valg. Valget om jeres fremtid. Når mange af flygtningene kommer her til landet, kommer de fra steder, hvor den viden er blevet taget fra dem. Hvor muligheden for at styre deres fremtid er blevet taget fra dem. Hvor valget er blevet taget fra dem. Så når vi siger uddann flygtningene, er det ikke bare for at de kan yde, mens de er her hos os. Det er i håbet om, at hvis de en dag vender tilbage, så kan de selv tage den viden med sig. De kan selv vælge. Så vi siger til jer, godt valg, og vi håber I vælger rigtigt. Ikke bare for dem, som kan vælge, men også for dem, der ikke kan.